Den historie, jeg skal til at fortælle i dag, har jeg aldrig fortalt nogen om før. Mest af alt i frygt for, at de skulle finde mig. Jægerne er røg og skygge. Jeg har altid været et forbandet barn, lige siden jeg var helt lille. Folk har altid kigget på mig i frygt. I frygt for, at der skulle ske noget, når jeg var i nærheden. Så jeg har altid været ensom. Det ændrede sig dog en dag, da en stor mørk skikkelse bræste ind igennem min dør. Han fortalte mig, at jeg skulle komme med ham, og det gjorde jeg. Vi flygtede sammen. Forfulgt af jægerne af røg og skygge, kæmpede vi os igennem ild og vand for at nå vores mål. Pilene svedede om ørerne på os, og vi kunne høre død og ødelæggelse bag os, som var der intet lys, håb eller glæde for folk, som jagtede os. De var som ondskabsfulde gale hunde. Vi kom til skovområdet, da det var indgang til den frie stat. Her jeg skulle blive en del af det forunderlige selskab og leve lykkeligt til min dages ende. Men vejen var endnu lang, og fjenderne var mange. Heldigvis går jeg ingen steder uden min lommelygte, som kan sætte en stopper for alt ondskab. Vi kom længere ind i skovområdet, dybere end jeg nogensinde havde været før, da vi pludselig stod ved en dyb kløft. Jupiter rækkede mig en paraply og bad mig åbne den og hoppe ud over kløften. Jeg stolede på Jupiter, da han indtil videre kun havde gjort mig godt. Han havde hjulpet mig forbi jægerne og hele vejen igennem skoven, så hvorfor skulle han pludselig ændre sig nu? Jeg løftede mig op på tæerne og gik ud mod spidsen af kløften. Jeg trak vejret dybt og hoppede. Mine øjne var lukkede. Var jeg død? Havde Jupiter løjet? Jeg kunne mærke vinden suse igennem mit hår. Jeg åbnede øjnene og så til forandring, at jeg hang i luften, stille dalende mod jorden. Igen havde Jupiter reddet os. Hvordan skulle jeg nogensinde kunne takke ham? Vi ankom til en stor brun dør. Jeg har aldrig nogensinde følt mig så lille, som jeg gjorde der. Jupiter tog fat i håndtaget, men i det han hævde ned, hørte vi en puslen bag os. Havde jægerne af røg og skygge fulgt efter os så langt? Vi måtte finde ud af det. Tænk, hvis de kendte til døren. Jeg tog hårdt fat i min lommelygte og gik mod lyden. Jeg så en lille skikkelse. Det var en af jægerne, som tidligere havde jagtet os. Jeg pegede på ham med min lygte, for han skulle falde med væk. Men han så bange ud. Som om han frygtede os. Men det var jo dem, som tidligere havde jagtet os, skudt pile efter os. Men egentlig var vi vel lige så slemme som dem. Måske var det os, der var monstrene. Eller hvad? Denne video var som sagt betalt og sponsoreret af Gyldendal for at sætte fokus på den nye bog Nevermore. Så hvis du synes den historie jeg lige fortalte, at den var interessant, så kan du høre meget mere om røg- og skyggejægerne, det forunderlige selskab, forbandede børn i den fantastiske verden af Nevermore. Der er et link nedenunder til hvor bogen kan findes. Tak fordi I så med.